kærligheden i en krise som sådan? At vi, har vi fået, altså vi er svære ved at få tingene til at fungere i parforhold i dag? Eller er det virkelig nødvendigt med en coach, med terapi for at få ting til at fungere? Skulle vi egentlig have de redskaber selv et eller andet sted? Jo, det skulle vi egentlig have. Og det kunne vi også. Det har vi også haft. Men lige så vel som for en hel del år siden, hvis man havde problemer med sine tænder, hvad gjorde man så? Så gik man ind til smeden. Og hvad gjorde han? Han trak tanden ud. Problemet var løst. Okay. I dag, der vil vi ikke finde os i bare for at trukke tænderne ud, og så har vi ikke nogen tænder eller noget. Nej, der går vi til tandlæge. Vi går ovenikøbet til service hos tandlægen hvert halve år. Og det er ligesom samfundet, vi har fået højere krav. Så det er den ene side af sagen, at tingene er mere komplekse i dag. Tingene går hurtigere. Der er flere ting at tage stilling til. I gamle dage, der blev manden gift med kvinden. Manden bestemte. Konen gik hjemme og passede børnene og maden. Manden sørgede for at tjene pengene, gik i marken, eller handlede, eller hvad han nu gjorde. Tingene var egentlig meget, meget enkle. Men i takt med, at vi er blevet et mere modent samfund, så har vi også fået nogle højere forventninger, og vi stiller nogle større krav. Og det her med, at manden er hjemme, manden er med til fødsler, manden går derhjemme, han deltager i tøjvask og opvask og rengøring osv., det gør tingene mere komplekse. Og det er ikke bare sådan lige at få løst de problemer, der så opstår. Og der er det altså en god idé at få en ekspert til at hjælpe sig. Ligesåvel som man får en mekaniker til at reparere sin bil, det kan jeg ikke selv gøre. Man får en tandlæge til at ordne sine tænder, det kan jeg ikke selv gøre. Man får en tv-tekniker til at reparere fjernsynet og radioen, det kan jeg ikke selv finde ud af. På den måde er det en god idé at få hjælp til det, der er svært.